Ja, jamen, jeg hedder Christian. Jeg er 16 år. Jeg går på Esbjerg Gymnasiet i 1. G. Og jeg har gjort mig selv usynlig. Du kan simpelthen bare gøre dig usynlig? Ja, altså jeg kan gøre, så ikke nogen kan se mig. Så jeg kan gøre, hvad jeg har lyst til. Hvordan gør du dig selv usynlig? Skal jeg vise det? Må du gerne. Okay. Tak, Christian. Ja. Ja, ja. Hvad har du for eksempel gjort med den her meget specielle evne? Ja, altså jeg har prøvet lidt af hvert. Jeg har udnyttet det meget til at drille mine venner, men jeg tror nu bare, de synes, det er meget sjovt. Sjovt. Lidt mærkeligt, at Christian tror, han kan blive usynlig nu. Men det er meget sjovt at se, at nogle af de andre bliver drillet. Dog lidt mindre sjovt, når jeg bliver drillet. Det er ikke fedt. Ha! Hvor blev jeg bange. Jeg er så fucking træt af Christians og hans lorte pranks. Altså, han er så fucking dum, at han tror, han er usynlig. Kan du hjælpe mig med den her? Jo, stop den lige, det er mærkeligt. Altså, det var sjovt nok i starten med de der pranks og tage pis på ham og sådan noget, men det er virkelig blevet for meget nu. Jeg skal kraftedeme ikke mere. Fuck mig. Så ja, det har været meget sjovt. Jeg har også gjort nogle ting, der ikke helt var så gode. Hvad tænker jeg gør ved det? Altså, vi kommer helt klart til at politianmelde ham. Han gik forbi uden at sige hej til mig. Og han stjal selvfølgelig også. Altså, det er jo helt uacceptabelt. Christian, hvorfor gjorde du det, du gjorde? Jamen, altså, jeg har fået nogle specielle kræfter, så jeg synes, det var meget, det var meget vigtigt, at man ligesom udnytter Christian, dem. Christian, du blev politianmeldt nu. Var det overhovedet det værd? Politianmeldt? Jeg er sgu da usynlig, mand. Men ja, det behøver vi ikke snakke om. Og cut. Yes, drenge. Ja, tak. Godt gået, alle sammen. Godt gået. Christian, det skulle godt gå. Christian?